Martin, du har købt din Porsche for 3 år siden. Hvad giver den dig? Jamen, den giver mig passion, lidenskab til biler. Det er jo helt fantastisk, det her. Bare fornemmelsen af, at man sidder bag rattet og kører derudad. Jamen, altså, det er noget helt andet end en almindelig bil. Det kan du slet ikke. Det kan man ikke sammenligne. Hvad kører du til daglig? Der kører jeg Mercedes A-klasse. Langt, det er heller ikke dårlig, er det? Langt på literen og fantastisk bil. Men igen, så er det her det er bare sådan noget, man lige en gang imellem trækker frem, og så tager man en tur, og så nyder man bare altså, at køre det ud af. Det er fantastisk. Hvad er det fedeste ved den? Det er nok lyden, når du sidder så lav. Hvad skal man sige, når du drejer i rette, den bilen den kender ikke. Den følger vejen hele vejen rundt. Altså, du har nogle helt andre fornemmelser. Når du bremser den, så står den stille med det samme. Altså, det er bare noget ultimativt køretøj.